Skov bruger EG og platformen SharePoint til at modernisere og forbedre virksomhedens intranet og website. Vi har valgt at køre en SharePoint-portal, fordi at det giver os en masse mulighed for at blive selvkørende. Det vil sige, at vi bliver uafhængige af andre med at downloade dokumenter og uploade dem. Og vi har en Microsoft-strategi, og SharePoint er en vigtig del af det her. Skov arbejder med ventilations- og produktionsstyring til landbruget. SharePoint vil blandt andet give brugere direkte adgang til de godt 3.000 manualer på virksomhedens produkter. I gamle dage var kun en landmand, der ikke havde så meget IT-teknologi bag sig, men kvæg det, at landbruget også bliver digitaliseret og krav om at downloade en masse informationer, jamen så er en naturlig del af det her, det er også, at de går ind på vores portal og henter de relevante manualer. At man fremover med SharePoint effektiviserer håndtering af manualerne, vil årligt give en kontant besparelse på 300.000 kroner, blandt andet på print. Det, som SharePoint kommer til at gøre, det er, at kunden selv kan downloade dokumenterne uden for Skovs åbningstider. Det giver en årlig besparelse på 300.000 kroner for Skov, ved at vi giver adgang til kunderne, ligesom vi har kunder, der i dag bruger netbank, at man får kunden til at gøre arbejdet. Og det, der også kommer til at betyde, det er, at den besparelse kan vi bruge til at lave nogle endnu mere fremtidssikrede løsninger med vores især mobile platform. Med SharePoint får Skov også et responsivt og moderne design til virksomhedens website. Det SharePoint kan gøre for os, det er, at det er brugervenligt, og det understøtter, at det design og det indhold, vi gerne vil lægge op på websitet, jamen det kan vi selv gøre, både hurtigt og nemt. Og det understøtter også alle de moderne teknologier og de nye lovgivning, der kommer med cookies osv. EG har været Skovs mangeårige samarbejdspartner på udvikling af forretningen og implementeringen af SharePoint. EG er en professionel partner. Det samarbejde har været indtil nu har været rigtig godt, og vi har haft et langt samarbejde med EG både på vores ERP-platform, men også de senere år her på SharePoint. Årsagen til, at EG er en professionel partner, det er, at de også tager udfordre os, stille de her modspørgsmål, at få brudt plejetendensen og vanerne. Og det, de også har kunne gøre, det er også via SharePoint at kunne stille nogle tekniske muligheder til rådighed, som vi ikke selv har tænkt over.